Le Petit Village er en fransk restaurant i West Village i New York. Vi startede med fransk løgsuppe, som er min ultimative bistro-favorit, og den her var rigtig god. Masser af bløde løg, dyb smag, og ja, vi tømte hele skålen. Rødbedesalaten var en lille farveeksplosion anrettet på et lag af cremet gedeost. Frisk, sød og syrlig og virkelig, virkelig smuk. Og så kom bøftartaren. Ofte bliver bøftartar rørt med kapers og sennep og en masse andre ting. Men her havde de valgt at holde det helt enkelt. Oksekød, æggeblomme, lidt salt og peber, og det var det. Smagen af godt kød fik lov at dominere. Super lækkert. Til hovedret fik vi pappardelle med svampesauce, som også var en rigtig vinder. Jeg bliver altid overrasket over, hvor meget umami der er i svampe, og pastaretten var både mættende og velsmagende. Jeg vil rigtig gerne have smagt en af deres desserter, men vi var så mætte, at ingen af os orkede. Men jeg kommer helt sikkert tilbage, og næste gang med plads til dessert.